Kibæk er en lille tryg by, som ligger 13 km syd for Herning. På Kibæk Skole er der fra 0. til 9. klasse. Undervisningen er moderne, fordi eleverne bruger computer i undervisningen, og lærerne bruger smartboards til oplæg. Skolen har sin egen tandlæge, så børnene kan tage direkte til tandlæge fra skolen. I 2011 fyldte Kibæk Skole 100 år. I 2011 fik Kibæk en ny multihal, som er blevet et stort samlingspunkt for mange mennesker. Borgerne kan dyrke adskillige idrætsgrene, og der er blandt andet fitness, hvis det vækker interesse. I begge haller er der rig mulighed for sport. Der er også udendørs aktiviteter som tennis og fodbold. Hvert år bliver der afholdt Kibæk Cup, som tiltrækker mange mennesker fra andre byer. I byens lille gågade er der blandt andet et bibliotek, lægehus, apotek, 2 banke og en gennembrugsforretning. Byen har et hotel, som tiltrækker mange turister. I byen er der også 2 købmænd og en cykelhandler. Har du små børn, er der mulighed for børnepasning i klatretræet. Kibæk er en af de få byer i Danmark, der både har FDF, orkester og tamburkorps. I Kibæk er naturen utrolig smuk, og man kan blandt andet tage ned til Børnesøen, hvor man kan bade om sommeren. Ved Møllesøen kan man fodre ænder og gå en hyggelig tur i de dejlige omgivelser. Hvis man er naturmenneske, er der 2 kilometer fra Kibæk til Momhøje Naturcenter, hvor man kan lege, lave bål og sove i shelters. Der er nem transportadgang i Kibæk. Du kan vælge både bus og tog fra og til Kibæk. Hvis du har lyst til at vide mere om Kibæk, så gå på kibæk.com.